Jeg blev lige passet op af en af vores abonnenter i dag, og han spurgte til gearkassen. Hallo alle sammen. Jeg har lige fundet ud af, at jeg skylder jer en update med hensyn til gearkasseproblemerne. Det var sådan, vi kørte rundt i bjergene i Frankrig, og der fik vi en meget underlig lyd i gearkassen lige pludselig. Nogle høje klonklyder, og så begyndte den at sige, wiii, og jeg gentager ikke nej. Men vi havde jo en, vi skulle mødes med i Deutesfeld, AJ's Road Tripping, så vi kørte dertil. Snakkede lidt om det, og fandt så ud af, at vi ville køre ned mod floderne og følge dem op nordpå, fordi de løber den vej alle sammen, og der er forholdsvis fladt. Så vi valgte at køre til Fiat i Tyskland, lige over på den anden side af grænsen, finde en stor forhandler der. Og meget, meget flink værksted, han fandt en akut tid til mig et par timer senere, mens Mette var rundt i byen. Og det er jo automatisk gearkasse, så der er ikke så meget, man kan gøre. Det eneste det var sådan set at tjekke, at oliestanden var i orden. Og det var den. Men han synes jo, at det var tilrådeligt, at vi blev slæbt hjem. Nå, og jeg ringede til mit foretrukne autoværksted her i Holstebro og fik en snak med deres specialister. Ja, du skal måske lige få den slæbt hjem, så. Og jeg er jo gammel mekaniker, så jeg valgte at køre den hjem. Det var ud fra flere betragtninger. Det er en gammel bil. Jo længere tid vi kunne holde hjemme af, stille og roligt, uden motorvej og alt det der, men stabil, lav fart, jamen jo nærmere kom vi, og jo længere kunne vi holde vores ferie. Fordi det var sådan set en uge, vi tog om at køre hjem. Og allerførst kørte vi ned mod Mosel, og så lidt ved Rhinen, lidt ved Weseren, og på den måde kom vi også udenom Kasselbakker. Problemet er lidt, at der findes ikke nogen gearkasser til sådan en på det brugte marked. Jeg har selv arbejdet i autobranchen, i ophugsbranchen, og har snakket med flere forskellige. Der findes en i Sverige, den har kørt 500.000 kilometer. Der findes en i Holland, den koster på den forkerte tid 30.000. Så nu er gode dyr i røgne, som man siger. Jeg har en livsline. Jeg har en, som har købt en hel drivlinje, som det hedder, det vil sige motor og gearkasse, sammenbygget fra en skadet bil, der ikke har kørt særlig meget. Men vi er ikke helt færdige med at forhandle om prisen og vilkår og alt det der. Så indtil nu, eller indtil det sker, så kører vi faktisk i bilen, og vi tager det bare meget stille og roligt. Lad være med at presse noget, og så må det bære eller briste. Altså, det kan ikke. Hvis den er færdig, så er den jo færdig. Det bliver ikke værd at blive ved med at køre. Den kan ikke repareres. Det vil også koste 25-30.000. Så det var lige en update for det. Og der kommer selvfølgelig lidt om det i den video, der kommer ud på torsdag. Hej hej.